d'aller où il veut. Velkommen til endnu et afsnit af BF Lifestyle. Dagen, den er altså kommet, som jeg ved, rigtig mange af jer har gået og ventet på. Og som jeg har ventet på. Jeg har ventet på. Og du har ventet på. Du har aldrig set den her Supra her før. Og det er 5 måneder. Jeg tror, det er 5 måneder siden, jeg sidst har set Supraen. Og Heine, som laver den bil her, han er altså kendt for at lave bilerne helt i orden. Altså, det er ned til mindste detalje. Yeah. Ja, det er i hvert fald det, han er kendt for, og hans Skyline, han har selv en Skyline R32, og den er for sindssyg. Altså, man kan virkelig se, at det er en mand, der ved, hvad han laver, når man ser på hans arbejde. Jeg har ikke set Supraen i de her 5 måneder nu. Heine, han har sagt, at der var måske en chance for, at Supraen den altså kan tænde i dag. Den her dag her, synes jeg har ventet så lang tid på den. Jeg har gåsehud. Jeg bliver sådan helt spændt lige nu, ja. Fordi Supraen den holder altså. Den holder altså lige herinde. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se den nu. Det gør jeg. Og jeg ved, I også glæder jer sindssygt meget til at se den. Så skal vi ikke bare gå ind og kigge på den? Vi skal gå ind og kigge på den. Det gør vi nu. Er du klar? Ja. Ja, jeg er fandme spændt, ja. What? Fuck, man. Den er sindssygt, man. Fuck, man. Fuck, den er fed, man. Det er så lang tid siden, jeg har set den, man. Okay, Kasper, jeg er eddermame imponeret. Jeg kan slet ikke få armen ned overhovedet. Gåsehud, og den er så vild. Den er det er sindssygt, ikke? Det der på lavt her, det ser så sindssygt ud. Virkelig. Prøv at se. Ja, det ser sindssygt. Prøv lige at se de her, svejsningerne, ikke? Det er virkelig proff, det her. Det ser op bag en turbund derovre. Manifold. Hypertune indsugning. Det er så sindssygt at se her. Oh ja, downpipen her, den er... Oh, kæft, det ser godt. Du prøver lige at se en wastegate, der er kommet på. Det er noget af en basse på sig i forhold til min hånd. Hold da kæft. Fuck, den er stor, den wastegate der. Seriøst, den kommer til at lyde for vanvittigt, den bil her. Jeg glæder mig til, at vi skal ud og smøge dæk i den. Det kan altså, jeg sige også. Vi skal så meget bare ud og bare lave nogle ringe i den. Mm-hmm. Fuck, det bliver fedt, mand. Den her sommer her, det bliver sindssygt. På alle måder. Ej, det bliver sindssygt, mand. Men prøv lige at se, hvor clean det motorrum her, det er så. Det er... Jeg elsker det her krom her op mod det hvide. Ja. Det ser vildt fedt ud. Helt vildt. Altså, det er virkelig blevet clean. Virkelig. Virkelig flot. Men prøv lige at se, hvor pæn den står, altså. Jeg havde måske forventet at komme op, fordi den holdt på værksted i så lang tid. Længe, ja, den har stået her så lang tid. Så jeg havde måske forventet at komme op til en bil, der bare stod møgbeskidt, og som faktisk ikke var værd at filme. Den er sgu da værd at filme nu. Det er den. Det er så lang tid siden, jeg har set den bil her, at jeg bliver virkelig helt overlykkelig. Ja. Prøv lige at se de kender der. Jeg filmer det. De er fede, ikke? Det er vildt.
Det holder bare. Ja, det er bare fedt. Virkelig. Der er kommet nye bremser på den også, kan jeg se. Ja. En ny kaliber. Oh, ja, det ser vildt lækkert ud. Ej, det ser godt ud. Det er sådan helt specielt for mig at se den igen, fordi nogle gange, ikke, også, så har jeg faktisk glemt, det lyder forkert at sige, men nogle gange så har jeg lidt glemt, at jeg ejer en Supra, fordi det er så lang tid siden, jeg har set den. Det er så lang tid siden, jeg har været... Den har også været væk længe, jo. Ja, det er jo det, og det er så lang tid siden, jeg var ude og køre i den. Ja. Men nu står jeg altså her med den Supra her, og det er min bil. Det er faktisk lidt vildt for mig at tænke på, at det her det rent faktisk er min bil. Bare den kabine her, ikke også? Ja, det er der er så... ikke noget andet, du har i garagen, der altså, nej, det er bare som at sætte ind i et jetfly. Altså. Helt specielt at sidde her. Ja. Det er altså, bare sådan, der er virkelig bare, fokus på chaufføren her. Lige præcis, alt er centreret omkring chaufføren. Og det hele det sidder bare lige, altså du har det hele her. Det er fedt. Og der er også kommet ny gearknop i, kan jeg se. Ja. Det ser sgu også lækkert ud. Det er helt andet at se den real life. Det er noget helt andet. Helt andet at se den i virkeligheden. Fuldstændig enig. Det kan slet ikke... Nej, det kan slet ikke sammen. Og video, det kan overhovedet ikke retfærdiggøre det. Det er ligesom ikke. Med Lamborghini og Viberen. Ja, Viberen specielt også. Den altså, ser helt anderledes ud. Du får overhovedet ikke udtrykket af den. Så. Overhovedet ikke. Nej, jeg er sådan helt... Det er så lang tid siden, jeg har set den bil her. Jeg bliver sådan virkelig, virkelig glad ind i lige nu, når jeg står og kigger på den. Hvordan er det, man gør? Er det sådan her? Ja, det er det. Kærlighed til Supra. Og det har vi ikke engang haft. Is that a Supra? Is that a Supra? Høj, du har Supra merch på. Is that a Supra? Det er faktisk, det er merch der, ikke? Mm. Is that a Supra, jeg har lavet. Det er faktisk tegnet efter min Supra. Ja, den der? Ja. Så det er faktisk min Supra, der er på det merch der, som er blevet optegnet. Hvad så? Hvad synes du? Jeg vil have den med hjem. Ja, ikke? Jeg kan seriøst heller ikke vente. Fuck, det man. Bliver så fedt, at vi skal ud og køre i den sommer. Helt vildt. Altså, jeg kan slet ikke vente med at komme ud og prøve den bil her. Bare det her med, at vi skal til træffe og sådan noget i den, ikke? Fuck, det bliver fedt. Jeg føler lidt, jeg er i den her japanske himmel lige nu. Mm. Fordi at der holder en Supra her. Og der holder en... Der holder en Skyline. Der holder lige to R32 her. Tag en kig på dem. Ja, skal vi ikke det? Det er altså også porno. Ja, det er altså... Det er en fed bil, som Skyline R32 her. Den er sgu flot. Det er... Ikke lige så flot som Supraen. Det er to vidt forskellige biler. Det er. Men sådan en Skyline her kan jeg altså også et eller andet. Jeg kan godt lide den her R32, fordi det er sådan... Du ved, det er den gamle model, den er sådan retro i det på en eller anden. Hvis jeg skulle have en Skyline, så skulle det være sådan en her. En R32? Sådan en her. Ja. Altså jeg ved, hvis jeg skulle have en Skyline, så ville jeg sindssygt gerne have en R34. Inden jeg i hvert fald gik over til R33 og 32 og dem der. Men jeg vil sige, at... Altså, jeg er også virkelig fan af R32. Jeg synes, der er bare en eller anden over den bil der. Ja. Den er så den, fed. Den er sindssygt fed. Helt vildt. Og det er faktisk en fed farve til. Mm, den står godt. Mm. Jeg ved, hvad sådan en yder, hva'? Det ved jeg ikke, altså... Min BMW er i hvert fald hurtigere end den der. Nej, den ikke. Joke. Det er faktisk Heines, det her. Himself. Og den bil der, den er sindssyg. Den er sindssyg, og den ser sindssyg ud. Hvis I kunne tænke jer at se den her bil her i action, så kan I gå ind og se en video, som jeg har inde på min kanal, fra Race Day i Skjern. Fordi der var Heine altså i den her Skyline her, og jeg fik faktisk nogle klip af, hvor han trykker den af. Og jeg vil sige så meget, at det er ikke for sjov. Altså, den er hjernedød hurtig. Det er... Altså, Nissan den stod stille ved siden af, ja. Som i virkelig stille. Hvis I kører mod ham, der laver din Supra lige nu. Ja, en Nissan Skyline R32. Jeg er 100% sikker på, at vi får baghjul, men det bliver stadig pisse fedt. Nej. Kan jeg sgu prøve at se Supraen herfra? Jeg kan ikke beskrive det, den er så vild. Den er så vild. Jeg bliver så... Det er virkelig kærlighed. Det jeg bliver så lykkelig. Jeg bliver så lykkelig, at jeg står og kigger på den bil der. Jeg kan også se det på dig. Ej, hvor jeg bare glæder mig til at få den hjem igen. Og jeg tror... Eller jeg ved, der er rigtig mange af jer derude, som glæder jer
til at få den Supra her hjem, så jeg kan lave noget content med den, fordi at jeg tror samtlige videoer jeg lægger ud, der spørger folk, hvor er Supraen, hvornår kommer Supraen og så videre og så videre. Jeg vil sige, nu kom der en opdateringsvideo, og jeg vil sige, vi er ved at nå derhen af, hvor at jeg begynder at kan se en ende på det her. Så i ikke så langt ude i fremtiden, så tror jeg altså Supraen den kommer ind på kanalen. Det er små ting, der mangler. Men jeg synes næsten lige, vi skal have fat i Heine, som altså går og laver Supraen for mig. Og så få ham hen og fortælle lidt om, hvad han har lavet på den bil her. Fordi at det arbejde, han har lavet, det er fandme i orden. Det ser godt ud. Sindssygt godt ud. Heine, du har været i gang med Supraen. Ja. Det ser sgu godt ud. Det synes jeg, det er... Det er helt sindssygt. Altså, det er virkelig noget andet end før. Ja, det er sket lidt her. Det er. Hvad har du lavet? Jamen, indrykningsmanifoldet var det af. Ja. Få sat nye stumrør på. CNC-fræsen flange til ny gasbjæl. Og så lavet trykrør. 6 nye lyser. Ja. Og så har han fået nye turbomanifold. Og 60 mm ekstern whisky. Okay, ja, jeg kan godt se, det er en ordentlig satan, der er kommet på. Ja, det skal ikke hedde, så den ikke kan holde ladetryk. Nej, det ser ordentligt ud, det der. Ja. Og så har han fået et ny downpipe lav. Ja, det ser også sindssygt ud. Laver de der piecuts, kalder de det. Ja. Og det er jo min gode kammerat Benjamin, der laver alt det svejsearbejde. Ja. Det er han hård til. Ja. Det ser virkelig godt ud. Så har gearkassen været af, for at lave gearskifter og det hele om, så det virker, som det skal. Fedt. Jeg kunne godt se, at der var kommet en anden gearknop på det. Ja, gearknop på det hele, ja. Og så har jeg fået renoveret bremser bag i og lavet alt det. Service, ny motoroliefilter, olieretur til turboen. Ja, så det hele det spiller. Sådan. Og den kan tåle at blive brugt lidt. Det ser sindssygt ud. Ja. Altså, jeg er helt vild med den her nye Wastegate her. Det ser... Ja, og det var lidt mere, at den sidder lidt i øjnene. Jo. Ja, lige præcis. Det må gerne se sådan lidt in your face, ikke? Ja, ja, det er det samme med gasbjæl, high-between gasbjæl, ja. Det er noget top med poppen. Ja, lige præcis. Jamen, du sendte nogle billeder for noget tid, sådan, ja. Hvor at du havde fået tingene hjem, og så sendte du det der high-between gasbjæl. Jeg tænkte også bare, yes, ja, fordi det er også bare fan af det. Ja, men det virker pissegodt. Ja. Det ser jo sindssygt ud. Ja, jeg synes, at det er rigtig godt. Helt vildt. Du gerne vil lave til at bruge lidt. Ja, det begynder virkelig at kribe nu. Ja, og jeg tror, når vi får den justeret det, så kommer det til at spille. Ja, så bliver det rigtig godt. Kan den starte? Ja, det kan den nu. Kan vi prøve at sende den? Vi prøver. Den kan starte, folkens. Okay, vi skal altså lige om bag bilen. Kasper, vi skal lige herom. Okay. Det havde jeg altså ikke lige forventet, det her, at vi rent faktisk kunne få startet den op i dag. What? Fuck. Der er liv i den. Der er liv i den. Fuck, det er godt. Det er jo sindssygt. Fuck, det lyder godt. Det er jo sindssygt brøl, den giver fra sig. Seriøst. Det bliver fedt, når vi skal lave soundcheck med den, og der bare står flammer helt herude til. Helt herude, ikke? Ej, det lyder godt. Det er blevet rigtig godt. Det er blevet sindssygt. Det går godt. Det går rigtig fint. Helt vildt. Det lyder sundt. Det er godt. Det er sgu i år. Ja, det er det godt nok. Ja. Det er det. Det må jeg sgu se. Det er bare blevet voldlækkert, det der. Den skal bare lige justeres. Ja, den skal lige på rullefelt. Ja, på rullefelt. Og det tænker jeg, at det kommer vi til at lave noget visum med. Det er jo altså. Biler på rullefald, det er jo noget af det fedeste. Ja, ja, det er det. Og så den her på rullefald, det glæder jeg til det. Det bliver sindssygt. Ej, hvor den lyder godt, mand. Det er jo helt sindssygt. Ej, det bliver man bare helt lykkelig af, det der. At man bare lige kan gå ind og dreje øjnene nu. Fedt. Heine, jeg bliver nødt til lige, fordi en Supra, ikke? Den er jo kendt for at stå med de her kæmpe flammer ude af udstødningen. Ja. Og det bliver den her altså også nødt til at kunne. Ja, og det er for... Og det er jo noget med launch control at gøre. Ja. Ja. Det skal vi montere. Ja. Så den kan skyde nogle flammer. Lige præcis. Ja. Og det er du også manden for. Det er jeg manden for, ingen problem. Sådan, så jeg lover altså, at når den her bil her, den kommer ud, Kasper, så skal vi have meter flammer ud af bagenden på den. Det skal være sådan... Det bliver sådan, når vi står og siger soundcheck eller 20-step, så stormer folk hen til den Supra her, fordi der bare står flammer ud, og den knaller og brager. Ja.
Og det har Heine også lige sagt, det kan han godt lave på den. Det skal jeg styr på. Fedt. Det er altså vise ord i mine ører, så glæder jeg til det. Så husk lige, hvis ikke I allerede har subbet til BF Lifestyle, skynd jer lige at gå ind og gøre det, fordi I vil ikke misse alt det video, der kommer med den Toyota Supra her. Skal jeg altså ind og sidde? Nu skal jeg lige ind og sidde i Supraen for første gang i lang tid. Nej, Kasper. Jeg føler mig hjemme igen. Det er ligesom at komme hjem i, hvad hedder sådan noget? Det er ligesom at... Det er ligesom at være væk fra sin kæreste i et år. Alt for lang tid. Og, ja, og så kommer man hjem til hende, og så skal man bare ligge og putte. Det er en syg måde at sige det på, men det er rigtigt. Ja, det er sgu nok. Det er virkelig den følelse, jeg sidder med lige nu. Nej! Jamen, det er helt sindssygt. Og de her gearskift her. Altså, de føles sgu godt nu. Lige se, om jeg lige får kameraet herude. Altså, det virker nu. Det er bare, det er stramt nu igen. Det er, det er det. Det skal være. Det er mega stramt. Ja. Og der er short shift i, altså der er god short shift i den. Ja. Kasper, seriøst, når vi... Prøv lige overveje, når vi skal ud og lægge og cruise i den her, mand. Jeg glæder mig. Det bliver så fedt. Det bliver så sindssygt fedt. Det bliver så fedt, mand. Kæft, vi kommer til at have mange fede timer i en bil her. Jeg er tom på ord, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er lykkelig lige nu. Jeg kunne dø lykkelig lige nu. Hvis du skulle dø, men det skal du ikke, det her. Det skal jeg ikke. Nej. Det skal jeg ikke, men jeg kunne dø lykkelig lige nu. Fuck, hvor er jeg glad. Jeg er så glad for at se den bil her igen. Og det er bare blevet lavet ordentligt. Altså, det er... Man kan bare se, det er kreds nu, ikke? Det er kreds. Det er virkelig... Det er virkelig bare kval. Ej, det er sygt, det her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men den følelse, jeg har i kroppen lige nu, er for sindssyg. Jeg er så glad for at se den bil her igen, og jeg kan slet ikke vente med at få den hjem igen. Så har vi lige Toyota'en her, som I altså kan vinde. Jeg glæder mig til at give den bil her væk. Ja, jeg vil ikke gøre det. Det bliver så sjovt. Det bliver så sjovt. Det gør det virkelig. Det har været en sindssyg dag, og en dag, som jeg har gået og ventet på i så lang tid. Og som jeg bare ved, hvor mange herude, som også har gået og ventet på den video her. Alle har ventet på den, Brian. Alle venter på Supraen. Alle gør. Så her kom den, folkens. Her kom opdateringsvideoen med Supraen. Og der går altså ikke lang tid inden, at Supraen den er tilbage på kanalen. Mm. Der går ikke lang tid. Det er småting, vi mangler, før Supraen den bliver en hverdag på BF Lifestyle igen. Jeg vil slutte dagens video af her, og så vil jeg sige, husk nu at subscribe til BF Lifestyle, fordi du vil ikke gå glip af alt det content, der kommer til sommer med alle de biler her, og især Supraen. Det vil du ikke gå glip af, så skynd dig at gå ind og sub. Støt op om BF Lifestyle, så vi kan komme op og runde de her 50.000 subs i år. Min Instagram, der står på skærmen her, gå ind og følg mig derinde. Gå ind på BF Lifestyles hjemmeside. Støt op med på kanalen. Køb noget merch. Støt op om det her fællesskab, som vi har startet, BF Lifestyle. Tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi altså bare til meget mere i fremtiden. Hey.